mand. Min far, han var også sømand. Jo, min far, han var født i Færøerne, og det er vi vildt at døde i Rom, så han rendte helt brænder fra morgen til aften. Min far ville også have, at jeg skulle være sømand. Jeg blev meget, at jeg skulle tage afsted nær, vi stod nede ved nederen stationen, at jeg skulle rejse til Australien, så han passede at spurgte min dreng, når jeg kom til Australien. Jeg spurgte min dreng, hvor det er nogle tyve knækket over. De har revolver i brevlommen, og så har de kniven oppe i ærmet. Lad være med at stille på for dem.
Thank you.